Jeg har lidt på fornemmelsen, der er noget krumt i vente. Tror I, der er noget krumt i vente? Ja, det tror jeg sgu også, der. Det er bra, synes I lige, så... Er I klar med noget respekt, imens jeg nu så vand på? Husk lige på det, jeg styrer, og så er der ikke klar, og der bare er folk, der begynder at lave det her. Ja. Altså stadigvæk kan jeg sige meget højt, men vi bliver ved med at blive overrasket, så det her. Den var ud der, husk at give en kæmpe stor hånd til den store træne. Og en næste forretning gik død. Ej, var det noget heldigt, hvor det ser, var det hvad det kunne give det? Jeg synes, jeg skal nok alligevel.
Hvad så? Vil du have en smøg? Nej, du skal ikke have en smøg. Du skal ikke tage en smøg, de kan slå dig ihjel, så noget her. Dårligt for forretningen, jo, ja. Er det okay? Nu er gasmasken ikke. Når man røger ind, hvorfor fanden i helvede, så er det ikke bange? Okay. Ja, der er blevet varmere, der kom røgen i gasmasken, og det er selvfølgelig noget, der lige skal justeres, men René, har du andre dæk med, siger vi dig igen? Tror du så, det siger bange senere? Okay, ja, jeg tror, det siger bange senere, men gider jeg at sige noget, der siger bange? René, kan du høre det? Jeg kan ikke høre det, gider at sige noget, der siger bange! Kan du høre det nu? Det er ja. Jamen, den! Jeg spurgte publikum, om de kunne lide at høre noget, der sagde Og jeg bliver sgu nødt til bare så lige sådan, når mand og den der kælling og også forhold. det kan man se over bilen. Sådan. Nej, jeg ved rigtig faktisk ikke, vi har haft et problem med den der dårlige justering. Vi har forsøgt at justere sådan lidt fra rasen i stedet, så det er ikke faktisk ikke meget, det kan. Tror I, den kan? Jeg tror, du skal se at banke noget her bare, så vi kan få noget ordentligt på banen, dog. Ja, det går selvfølgelig op. Ja, så kan vi jo alle sammen komme her og blære os. Men jeg vil godt lige så spørge, inden jeg sådan lige bakker ud igen. Tror I, den kan? Ja! Hvis I må en chance? Ja! Og jeg er jo nødt til at gøre det samme, ja. Ja!
gamle slæde, der kører rundt her. Gamle station. Ja, så står det gamle over. Nej, det var ikke affald. Nu skal du se, den til døren, det er den nærmeste læderlamp. Du skal vende sådan der. Yep. Jeg prøver at finde